Hvem var du snakket med nu? Ham der, som dansede med hende der. Ja. De der to, der danser. Fuck, du skal bare ligge der på sofaen og sove lige nu. Du kan ikke være her, det er som... Gå ind til Pæreste. Du skal sove der, det er rigtigt. Ej, nu strammer du lige. Det er godt min plads, du lige sådan der. Jamen, så giver jeg. Du tager den bare. Jeg går ud så. Men Jannik, jeg tager mig derovre så. Det var godt nok anden prioritet. Det er ikke for at sige noget ondt, men sofaen den var ledig. Fuck dig, Jannik, så bliver jeg nødt til sofa. Jeg tager min anden prioritet. Rand og røv, så tager jeg fandme også dynen. Du skal bare have gulvet og ingenting. Nej, nu. Hvad er lige med mulen fald på et eller andet tidspunkt? Næste håndtag, det var død. Håndtag, vi ikke gider købe. Hey, du var sådan en kænden på... Jeg er stor med. Kænden, du er strålet. Jamen, Jannik, det er helt i orden. Du tager bare pladsen. Lars, jeg har købt... Jannik, hold i kæft! Ikke vand dig. Giv mig den der. Du skal ikke mig. Åh, for helvede, mand. Så er det anden gang, du har øvet. Nej. Hvad sker der for dig af din varmølle, din idiot? Ja, Lars. Du går ind til Jannik. Du går ind til Stephanie. Og Palles store stav. Palles fede pik. Lars, du skulle virkelig vide mig. Det skulle jeg. Men ikke nu. Jannik, jeg kan høre, der er et eller andet løb ud på gulvet. Jannik, du er ristet. Hvad nu fletter du flisen, du gør din bitte Hold kæft, din bøsse gal. Jeg kan slet ikke ligge på maven, mand. Nej, Jannik, det er heller ikke fordi sofaen, den er lige deroppe. Så vælger du lige en flaske vand også. Kanon. Men Lars han vil gerne have sofaen ledet til, at han lige kan lægge sine ben op på den sådan en gang imellem. Det bliver rigtig ulækkert, at sådan en plads. Og dynen, og dyneren, det må vi jo tage os af nu når du ikke gider bruge dem. Jeg er New York, du lige der Anders Schwarzeneggers første film. Det er en ringe film, jeg har set i mit liv, tror jeg. Men det der, det ringer. Jamen, der er ikke så meget at gå ved, vi må bare tage os af dyneren nu, når du ikke gider have dem. Så bruger vi dem. Nej, du skal ikke til at spille bukserne op. Du er så klam. Altså, hold nu kæft, Kælling. Du har bare en tarmkræft. Du er så sexy, Jannik. Men det har du altid været. Du har altid været sexy. Lars, Jamen, seriøst, mand, jeg føler mig... Du kan godt få den her. Nej, han skal ikke have noget. Jo, giv ham dynen. Hvorfor han ligger så op i sofaen? Skal du tage den her? Jannik, læg dig op i sofaen. Læg dig op i sofaen. Jeg føler mig bare sådan lidt strammet bag. Jannik, kun også at sige, skal du ikke have en dyne? Jo, bare tag den. Jeg vil knap nok blive bag mig. Skal du have en dyne? Ja, giv ham dynen. Han giver så til rende, så bliver du sgu nødt til at varme Torbjørn. Nej, det var ikke Torbjørn. Ej, du har bare en gentleman, så var en tak, skal du have. Du har bare en... Men jeg ved, tror jeg. Skal jeg godt nok kæmpe mig op på sofaen nu? Ja, jeg synes, du skal til at kæmpe dig op på sofaen. Fuck, mand. For Ej. Jeg får dit løg i hovedet.
Jannik, hold nu op. Hold nu kæft, Kjeld. Jannik, læg dig ned, læg stammen på det. Og vær lidt slaver, som du virkelig er. Din svede gør sidde over under vi. Læg dig op i sofaen. Hold nu kæft, mand. Jannik, Godnat. din donkey. Men altså. Ej, jeg skal også pisse. Du kan svare på mig her. Du er stiv, Frank. Din fede svin, altså.